fremover, simpelthen altid. Men det vi jo, det er himlen, og den er vi jo ikke kommet i endnu. Så vi må ligesom tage det der. Yes. I trængslens første halvdel, der ser vi, der er det, der hedder sejldommene. Dem gennemgik vi. Synes I ikke, at det var barsk læsning? Det var lige lovligt meget. Der er syv sejl på bogen, der er skrevet både indeni og udenpå den, og den indeholder hele Guds, den del af Guds frelsesplan, der omhandler dommen over synden og verden. Der er syv sejl, der bliver brudt derhen af. Da det syvende sejl brydes, så rummer det en serie nye domme, som vi kalder trompetdommene. Eller det kan man. Det er egentlig ikke trompetdomme, for der står, da den femte engel blæste i sin basun, eller trompet. Jeg har kaldt den trompetdom. I må gerne finde jeres eget ord, eller basundom, eller runddom, eller den anden serie, eller et eller andet. Men det syvende sejl rummer så igen syv trompeter, der lyder. Og i Guds rige, der er mange trompeter. Det ved vi også angående kirken. Det er det, folk tit løber rundt i, ikke? Ved den sidste person. Ikke? Jamen, det er den sidste person i henhold til det, der blæses til der. I henhold til kirken og bortrykkelsen. Det var sådan, at der var en hel række basuner, der lød, når man skulle det ene og det andet. Nu skulle man videre i lejren, nu skulle man slå lejren, nu skulle man samles, nu skulle man gøre alt muligt. Den sidste basun, den er meget lang. Og det er i forbindelse med den basun. Det er en anden snak, det kom vi ikke ind på. Men der er mange basuner. Men man må bare ikke blande disse frelses bortrykkelsesbasuner sammen med trængslens domsbasuner. Det her, det er doms trompeter horn, som lyder. Så i det syvende sejl, så har vi syv trompetdom. Og den syvende trompetdom, den indeholder så de sidste vredeskålsdomme. Det græske ord der, det angiver sådan en flad skål. Og symbol, så indeholder den Guds vrede, der bliver hældt ud over jorden. Og så sker der buller og brag og ødelæggelse og død og alt muligt. Det er Guds dom over den syndige verden, fordi de ikke har taget imod. Men her er det vigtigt, at vi ikke bare får en indsigt i, jamen sådan vil det gå. Fordi enhver, der har den indsigt, det må føre til en nød, hvis vi virkelig tror, at det her kommer. Så vil vi jo ikke have, at vores familie skal leve under det, vores venner, vores naboer og alt det der, så det må, altså bitterheden i maven over det, skal også være der. Udover at vi ved kirken, som det søde i munden, bliver bortrykket, fordi den har intet udstående med Gud. Den er jo kommet under dom og har omvendt sig. Hvordan kan vi vide det? Hvornår har vi bekendt nok, og hvornår, når han giver dig sin ånd? Ja. Ånden som pant, den kan verden ikke modtage, men vi som troende har den, som et sejl og et pant på, at vi er forløste. Men det må aldrig blive de der, altså i endetidslæren,
der er der rigtig mange plancher, ikke også? Nogle af dem, de er helt vilde. Der sker alt muligt med cirkler og pile og horn og alt muligt. Det må aldrig blive sådan noget. Det må hele tiden være Guds levende ord. Så med den søde indsigt, der kommer den bitre forpligtelse som kirke til at vende mennesker. Så meget desto mere som Herrens dag kommer som en tyv om natten. Overraskende. Ligesom også kirkens bortrykkelse. Der er ingen tegn. Nu kan jeg se, nu er der nogle optøjer der eller et eller andet. Nu kommer Jesus. Nej, det kan blive til en krig. Altså, men det kan altid blive værre. Og derfor så er løsningen for kirken at våge og bede. Hvad jeg siger til jer, det siger jeg til alle, siger Jesus. Våg og bed. Så altså med alle disse ord, som jeg synes hører med til alt det her, for det ikke bare bliver teologi og teori og eskatologi og alt det der dyre, men at det også skaber en erkendelse af, hvad kirkens kaldelse er som vidne på jorden. Det skal gerne flamme op i os. Og når vi læser om det, så må der også komme en gudsfrygt over os. Tænk, altså, alt det her sker. Og vi har jo ikke set noget endnu med de domme, vi har set indtil nu. Det bliver meget værre. Så altså, ja, jeg tror, I fanger tanken, altså. Så nåede vi til den sjette trompetdom sidste gang. Og der skal vi så have noget føjet ind her. For udover de begivenheder, og nu taler jeg om begivenheder, i trængslens første halvdel, Matthæus 24:4-14. Udover de begivenheder, der er beskrevet ovenfor i de forskellige sejl- og trompetdomme, så langt som vi er nået, inklusive åbenbaringen af Antikrist, for han træder jo frem ved trængslens begyndelse. Kan I huske ham på den hvide hest med buen uden pil. Men udover det, så er der to begivenheder endnu, der skal beskrives her, for de hører med. Det er sådan, at åbenbaringsbogen, den er givet sådan fortløbende. Men når vi fortolker Bibelens profetier, så regel nummer et, der er meget vigtig, den går stik imod Augustin, da den katolske kirkes store guru. Han siger, at du skal læse Bibelen bogstaveligt, men profetierne, de er symboliske og sådan det. Jeg skal læse på en anden måde, allegorisk. De beskriver noget andet, profetier, for de har jo for eksempel guldlysestager og underlige ting, stjerner og alt muligt andet. Det er symboler. Nej, det kan du ikke læse bogstaveligt. Men symbolerne har jo en bogstavelig virkelighed. Ikke? Hvis en stjerne er symbol på noget i bogen her, så er det en engel. Og en engel er jo bogstavelig virkelig et sendebud fra Gud, højt betroet åndeligt væsen. Så selv symbolerne har jo en bogstavelig virkelighed. Du kan ikke fortolke et symbol med et andet symbol, så havner du jo helt ude i floden derude. Men der er en anden vigtig regel, altså profetierne skal i modsætning til, hvad Augustin kommer og siger,
i det 4. og 5. århundrede, og som blev god latin i 1100 år. Det er frygteligt. Der kom så mange ringe prædikner ud af det, så I drømmer ikke om, så kirken faldt i søvn. Men så kommer reformationen, og man får da i hvert fald formuleret, at vi skal væk fra den der allegoriske tolkning og alt det der. Det knev lidt både for Luther og Calvin og andre, helt at efterleve det. Sådan er det jo gerne, når vi prædiker noget, ikke? Det er måske ikke altid, vi lige lever helt op, selvom vi burde. Men den regel, som jeg sigter til, det er loven om repetition. Fordi et godt eksempel, det kan I selv se, hvis I er interesseret, det er Ezekiel 38-39, hvor du har beskrivelsen af invasionen fra nord, Rusland med allierede, der kommer og vil ind i Israel, hvor Gud selv ødelægger invasionshæren helt fuldstændig, og der kommer en mægtig jordskælv i Rusland og alt det der. Men i kapitel 39, der har du så den samme gennemgang, men med nogle ting føjet til. Man får ligesom i 38 begivenhederne der, så kommer der nogle tilføjelser, og det ser man tit ved profetierne. Det gør det jo ikke altid helt let at få det hele anbragt. Men med åbenbaringsbogen, ikke, der er så også der er ud over de domme, vi nu har set, så kommer der nogle tilføjelser her. Der er noget, der sker samtidig, og det sværeste næsten ved endetidslæren, eskatologien, det er rækkefølgen, kronologien, i hvilken rækkefølge sker det. Men her der hjælpes vi også godt af teksten, fordi en af de begivenheder, som omskrives her, det er de to vidner. Og de får nemlig givet magt til at tjene i en periode, der svarer til trængslens første halvdel. Ja. Derfor kan vi sige, når de tjener der, så tjener de altså mens under sejldommene der i den periode. Og vi arbejder med begivenheder, beskrevet i åbenbaringsbogen, i trængslens første halvdel, mens dommene sker der. Nu læser vi åbenbaringen 11:3-6. Og jeg vil sætte mine to vidner til at profetere i 1260 dage, klædt i sæk. Vidnerne er de to oliventræer og de to lysestager, som står foran jordens herre osv. Jeg gør ikke mere ud af det. Teksten forklarer nærmere om det. Og derfor altså, Gud har to vidner, som er udstyret med overnaturlig kraft, ikke? De har magt til at lukke himlen, vers 6, så der ikke falder regn, så længe de profeterer, og de har magt til at forvandle vandet til blod og ramme jorden med enhver tænkelig plage, så tit de vil. Altså, det er Guds dom ved Moses, dem her. Hvad skal jeg sige, hvis ikke de tror mig? Ja, men her. Der er mange af de samme domme i åbenbaringsbogen. Fordi de ikke kan slås ihjel, og fordi de har den overnaturlige magt fra Gud, så er de ligesom de 144.000 besejlede jøder, nogle vidner, som antikrist ikke kan gøre det af med. Altså, og han og folk vil frygte disse to vidner, for de har denne overnaturlige kraft, og træder nogen op mod dem, så
falder, Guds stam, de virker i denne periode. Men det ender med, at antikrist slår dem ihjel. Altså, alt det djævelen gør, dragen, Satan, og dyret af havet, antikrist, åbenbaringen 13, og dyret af jorden, den falske profet, denne falske treenighed, alt hvad de gør, bliver givet dem af Gud. De er ikke nogen trussel mod Gud. Gud er ikke truet. Hans puls er ikke oppe. Han er helt rolig. Og det går igen. Det blev givet dem. De fik lov, for hele trængslen er i henhold til Guds vilje. Ja, så de virker der. Så bliver det givet. Så får dyret magt til fra Gud at slå dem ihjel. De ligger 3,5 dag i Jerusalems gader, og alle kan se den. Jeg ved ikke, på tv, og jeg ved ikke. Det er spekulation. Det siger Bibelen ikke noget om. Men nogen kalder det holy imagination. Altså hellig fantasi. Men den er også god nok nogle gange. Og så efter 3,5 dag, hvor hele jorden glæder sig over, at nu er vi af med dem, fordi det ødelagde drikkevandet, det blev til blod og alt muligt andet. Der står ikke, det blev ligesom blod hos. Står der ikke, det står, at det blev til blod. Altså, det siger skriften. Altså, om I så vil forstå det som, det bare bliver rødt, eller det ikke smager godt, eller det virkelig er blod, det overlader jeg trygt til jer. Og så bliver de bortrykket til himlen. Nogen siger, det er Moses, og nogen siger, det er Elias, nogen siger, det er Enoch, fordi han blev også bortrykket ligesom Elias, og så skriften siger ikke noget om det. Det hører under begrebet spekulation, og det kan man så arbejde med i de lange vinteraftener, og måske komme op med en eller anden teori, den kan måske være rigtig. Men Bibelen siger ikke direkte noget om det her. Det andet element, der mangler et T, kan jeg se, men der er måske en lille stavefejl, jeg håber, I bærer over med mig. Det andet element, der må ses som hørende til trængslens første halvdel, er den falske kirkes styre. Altså, som nogle af jer sikkert har gættet, så er jeg meget kritisk over for den katolske kirke og hele den vævekampagne, der er nu. Så siger du, jamen Børge, jeg har mødt en troende katolik, og han er sådan en dejlig mand, og han sagde med sin rosenkrant, han tændte mange lys og alt muligt. Ja, det er muligt altså. Der er gode mennesker over det hele, men systemet, venner, det er mere ondt, end vi tror. Men det er et helt studium for sig selv. Vi behøver ikke sige alt muligt om paven og alt det der, men læren, den er helt skæv. Altså, den er helt hen i vejret. Pænt sagt. Men den falske kirke, den vil reagere nu, for hvor er den sande kirke? Hvor er den? Yes. Ja. Men igen, det må ikke blive en sovepude. Ja, men vi skal bortrykkes, det må de selv rode med. Nej, nej, nej. I er mine vidner. Så kirken skal aflægge bekendelse om Jesus. Og det vil også sige både som frelser og dommer.
Ham, min gode ven, vinduespusseren, han har jo fået mange timers undervisning efterhånden. Hvad var det, jeg vil sige med det? Nå, den smutter jeg lige. Den dukker måske op, men altså, denne falske kirke, den vil reagere der. Det er det, man kalder synkretisme med et fint ord, altså en sammenblanding af alle mulige religioner. Det er allerede meget længere fremskredet, ja, end mange af jer måske, ja, tror. Ja. Det er, jeg synes personligt, det har været noget af det mest sindsoprivende læsning i alt det der, for man skal læse alt muligt, man skal også læse alt det dårlige, og alt det, man ikke tror på, for at vide, hvorfor ens eget er sandt, og de andres forkerte, hele den proces, men at skulle ind og læse om hele det der falske system, det er skrækkeligt, synes jeg. Også fordi paven han rejser rundt, ikke, og kom til moderkirken og alt det der forførelse. Altså, jeg forstår ikke, man kan havne der, sige, nu bliver jeg katolik. Hvis man bliver det, så kender man ikke reformationshistorien. Bare i store træk, der var der en årsag til, at man brød ud. Og den var gudvillet. Drag ud fra hende, mit folk. Når denne kirke får denne betegnelse, som i åbenbaringen kapitel 17, det kaldes den store skøge. Det er den kirke, der fungerer altså allerede i trængslens første halvdel. Og det er interessant, fordi den fungerer kun der. Så gør Antikrist det af med den. Han bruger det religiøse system. Han kan aldrig bruge en sand genfødt kristen med Guds ånd. Nej. Fordi det, vi har en anden standard, målestok inden i os. Men det religiøse system, jeg nævnte ham med ham sangeren Bono, eller nogen kalder ham Bono. Hans udtalelse der, religion er det, der er tilbage, efter Helligånden har forladt bygningen. Ja, det er rigtigt. Og det er virkelig sandt. Altså, så er det lige meget, om det er nadver, eller prædikanter, der springer rundt og siger alt muligt dejligt, om indsamlingen, den er større end nogensinde, det er ligegyldigt, det er religiøst. Hvis Helligånden forlader bygningen, hvordan gik det med Helligånden i den gamle pagt, Salomons tempel der? Helligånden blev bedrøvet, og så hen på dørtærslen. Ezekiel ser det i det babyloniske fangenskab. Der er han med, og Gud bruger ham mægtigt. Gud har ladet ham komme med. Jamen, vi som kristen, så skal vi have det så dejligt. Nej. Så er du Guds tjener, slave, står der. Og han ser Helligånden på grund. Helligånden kan ikke være i bygningen mere på grund af Israels synd. Der foregår alt muligt seksuelt og ofringer af børn og alt muligt lige for næsen af. Altså, og så er det her, og så er det over. På bjerget stod Herrens ånd, så Ezekiel, Herrens herlighed. Og så var det i Kabot, hvor det er Herrens herlighed. Og det er ligegyldigt, altså det gælder også vores kirke. Hvis Helligånden forlader kirken og møderne og forkyndelsen, så er det ligegyldigt det hele. Ja. Det kan sagtens køre udenom. Kæreste venner, det kører da fint. Vi laver et program, og
vil du tale, vil du, ja, og så skal vi have en offering. Det kan da sagtens køre. Men den ophører med at være sand kirke. Og så bliver den en skøge kirke. En skøge er en, der tager noget godt og misbruger det. For egen vinders skyld. Og til forførelse og alt muligt andet. Så den falske kirke læser vi om i Åbenbaringens kapitel 17. Det store Babylon moder til skøerne og jordens afskyeligheder. Det ord afskyeligheder, det er det samme som i ødelæggelsens afskyelighed eller vederstyggelighed. Ja, det er simpelthen det, som er vederstyggeligt for Gud herunder, og vi siger det både når vi må, og når vi om kort tid ikke må, herunder at høre alle former for ulovlig sex, homoseksualitet. Bibelen er specifik. Paulus, han siger, både dem, der er mand og kvinde i forhold, det kan vi læse ud af teksten, både dem, der udøver det og lader sig udnytte. I morgen er der en retssag, som nogen af jer ved, som Johnny Nord og Moses Hansen og 300 troner har anlagt ved landsretten. Er det i morgen? I morgen, ja. Og hele bøssekulturen har jo meldt deres ankomst med store demonstrationer ude foran landsretten. Og Manu Sareen, ja, altså vi kan jo ikke komme ind på det her, men denne skrækkelige minister, som vi fik for kirke, en mand med hinduistisk baggrund, der ikke har det fjerneste begreb om Guds kirke, kommer ind og ændrer kirkens lære. Ja. Men om hvad der kommer ud af det, vil jeg sige, det ved Gud kun. Men tiden bliver sådan. Den bliver sådan. Og hvis man siger det, jeg har sagt, og det ligger på video, eller nogen hører det, ser det på skrift, så bliver man spærret inde. Altså. Men jeg har sat mig for, at jeg er ligeglad med det der. Er det Ina, der synger, jeg er ligeglad, jeg er ligeglad. Det er jeg også. Jeg er fuldstændig ligeglad med det. Fordi jeg vil blive ved at forkynde ordet helt derud radikalt. Fordi ellers så mister vi berettigelsen, og vi bliver opslugt af noget ikke godt, for at sige det sådan. Det bliver religion. Men antikrist skal bruge det religiøse system. I begyndelsen, kvinden rider på dyret i synet der. Så den alliance, der er mellem det politiske og det religiøse system der, i det hele taget mener jeg, at vi skulle kotte alt det af, der har med stat og statslig indblanding og statspenge og skidt og kanel. Hvad skal vi med det? Guds kirke er da ikke afhængig af et tilskud fra det offentlige. Det der, jamen, det har den aldrig været, og det bliver den ikke den sande kirke. Men systemerne skal jo holdes kørende, og det koster penge, og dem kan vi hente rundt omkring. Vi skal bare passe på. Nu skal vi lige snakke om nogle begivenheder midt i trængslen. De to vidner og den falske kirke og antikrist, de fungerer under sejldommene og trompetdommene i trængslens første halvdel. Inden den syvende trompet lyder, der udløser de sidste syv vredeskåle. Inden den lyder, så er der nogle begivenheder, der sker midt i trængslen. Og dem skal vi lige se på, når vi har fået kaffe. Godt. Amen. Lige træk vejret.
Ja. Jamen, det håber jeg da ikke.